Hej, det er Victor, der er på YouTube i dag. Ja. Han laver en video for allerførste gang. Ja. Håber, I vil like den. Og så kan jeg se en ven her. Det er sig. Måske der der. Min bedste ven. Så lad os se, om jeg kan score. Kig på bolden. Kig på mig. Kig på bolden. Hej, jeg er Victor. Det... Er I klar? Er I klar? Ja. Hvad er jeg skal nå det? Er I så meget klar til at se Isaiah score? 3, 2, 1, skyd! Og så er det! Han scorede! Ham der! Han scorede! Han scorede fucking! Det var sindssygt! Hvad siger I til, at vi lige ser ham, når han skal for score på det der mål? 3, 2, 1, skyd! Øj, sådan der!